Hej, jeg er onkel Jesper fra onkel Jespers Ballonshow. Er det første gang, du skal prøve at lave et ballondyr, så er det her videoen, du skal se. I den her video vil jeg vise, hvordan jeg laver den klassiske ballonhund. Jeg starter med at finde en ballon, strækker den lidt og puster den op. Når jeg puster ballonen op, så puster jeg den ikke helt til enden. Der må gerne være cirka 4-5 cm tilbage af ballonen, så springer den ikke så nemt, når vi skal forme hunden. Så binder jeg en knude, og så er vi klar til at forme ballonhunden. Snuden skal være 4-5 fingre lang. Jeg trykker ned og drejer ballonen rundt. Cirka 3 omgange rundt. Så lægger jeg snuden ind ved min lillefinger og holder på knuden. Samtidig med, så skal jeg forme ørerne. Det første øre skal være 6-7 fingre lang. Trykker ned på ballonen og drejer rundt. Nu har jeg snude og et øre. Så lægger jeg ballonen dobbelt. Og her hvor jeg har knuden til mit første øre, der trykker jeg ned på den nederste ballon og drejer rundt. Nu har jeg allerede snude og øre. Det næste, det er halsen. Og halsen skal være 2 fingre lang, trykker ned og drejer rundt. Lægger boblen til halsen ind ved min lillefinger, så jeg har fingrene fri. Benene må gerne være lidt længere end ørerne. 7-8 fingre lange. Jeg twister og lægger ballonen dobbelt, ligesom ved ørerne. Så trykker jeg ned og drejer rundt. Nu skal jeg lave bagben. Og længden af bagbenene kender vi, fordi de skal være lige så lange som forbenene. Så jeg skal bare bestemme, hvor meget krop jeg vil have, så der bliver plads til 2 bagben og lidt hale. Jeg vælger at starte her og drejer rundt. Laver første bagben. Lægger ballonen dobbelt og drejer rundt. Nu har vi allerede lavet en ballonhund. God fornøjelse.